Er den sat i gang? Ja. Og se lige med ryggen, du stod lige en enkelt gang sådan her. Godt, Lukas. Jeg må også sige, at jeg var ude på med skade. Godt kæmpet. Jeg trækker den ud en gang imellem. Jeg har trykket play. Ikke ned med øjet ned i de der knupper der. Men var der frispark, eller? Ja. Nu skal du lige ud og have en pause. Nej, ingen pauser. Kom nu! Kom nu, Victor! Godt, Anton. Hjælp Anton, Kan man overhovedet se, hvad der sker? Ja, man kan godt se det. Nej, jeg tror, Jesper, du glemte at klappe af. Sagde du efter en time. Følg med, Vessel. Ja, det tror jeg. Ej, det er altså godt, han kæmper ned i vejen. Så triller den langsomt væk. Det der! Det er smukt. Det er smukt. Og så ind med den, så har det været smukt. Ind og Vessel ind på målmanden næste gang. Godt fuldt med, Magnus. Dejlig, Magnus, det der. Kom, Jeppe kaster, kom nu. Jeppe kaster, kom nu. Magnus op på plads, kom nu. Magnus op på plads, kom nu. Godt to Anton bevægelse. Kom. Sigurd. Det er godt spillet. Hvem hjælper? Vessel udspil bredt. Du er højre kant, ikke for meget ind i banen. Vessel. Når bolden er på midten, så se ud på kanten. Vessel Ej, det kan du se på videoen, det var ikke så godt. Det er det, du skal sortere. Nå ja, det er klipper. Hej, Magnus. Luka, du er forsvar, du skal ikke være helt heroppe. Kom der klar, drenge, kom slække med. Vessel skal sidde tættere på dem herude, når de har bolden.
Aflever lidt hurtigere, Magnus. Følg med ned, Lukas. Det er ikke bare en normal bil. Jeg nåede ikke engang at se, hvad de fik lavet i mål der. Sådan noget med, at Christian lige stod. Spille. Godt, Magnus. Ja, det går. Så første gang. Oj, oj! Det er jo mand. Godt spillet, Tørstrup. Så følg med, hvad er ham der? Hvis du kommer ind i højre side i forsvaret, så tager det ikke. Oj! Det er godt spillet ellers. Ej! Oj! Niklas, tag den ud i hænder! Jeg tror, det blev sparket i numsen. Var han sparket? I numsen. Jeg tror bare, at benene ramte ham i numsen. Den situation, han satte sig til. Jeg tror, han blev sparket i numsen. Gå ind og skub til dem, drenge. De må ikke få plads. Ind og forstyrre dem. Hvad er der på det? Det må i hvert fald. Hvis du skal zoome ind og ud på det der til siden. Det er det ude, og det er Niklas skulle spille den frem, og så spillede han den til angriber. Har du været i biografen? Skulle læne, ja. Godt, Magnus. Hvor er det første gang? Dejligt det der, altså. Afsted, Oliver. Ja, smuk. Kom igen. Jesus, følg nu med ned. Du skal ned ad den her. Du er kantspiller. Den havde kastet nok op. Det er din mand. Magnus, mød bolden. Magnus og Lukas. Kunsten er at følge bolden. det.
Det er stille og roligt bevægelse der. Hvad skete det første mål, de lavede? Hvad skete der? Jamen, han lagde på bolden, og så kom han op og kørte. Kom han tog bolden? Var der ikke målskud? Og så med den kasse der. Nej! Gode håndtag der. Linus Sorte er med hjem. Bedste, følg med hernede. Oliver, du har i højre kant Vesse, du tager. 10-0. Du spiller bredt. Dybt. Dejlig Linus her. Nej. Kom igen! Det er ikke overstaget. Godt kommet med, Dejlig Linus, det der. Smuk, Linus. Afsted. Kom så. Godt, Tobias. Bolden. Den er blå, den er blå. Den er blå. Med i dig, Mathias. Linus, bare væk med den, når der er taget et træk. Den er altid farlig. Hvad står de nu? Nå, de går ikke så godt frem.
Der er Lukas. Der filmer vi lige på Lukas. Hvad siger du? Der filmer vi lige på Lukas. Ja, man kan vel også zoome ind og ud, gør det? Ja, helt klart. Se, nu zoomer jeg ind og zoomer jeg ud. Ja, man skal lige have... Ham der ligner, han har nogle rigtig gode finter. Han er super god. Han læser spillet rigtig godt. Ej, det spiller lagt den videre der. Åh nej. Så har de 10. Anno, spiller du ikke fodbold mere? Det er for langt. Ja. Meget ambitiøst. Prøv at sige det. Se, der er Lukas. Er der ikke hjørne? Han sætter dem hver gang. Ja, det er godt lige. Vi skal bare afslutte også en gang imellem. Du skal spille hurtigt ud, Linus, på kanten. Ja, for der bliver han for vende. Nogle gange så har han faktisk mulighed for at afslutte. Også på nogle spilninger, hvor han så hellere kigger efter afleveringen. Kom. Godt der. Kom nu i gang, Tobias. Linus, tag en afslutning, når du kan. Hvor mange penge får man for det her for? Du kan godt se, Mathias. Dejlig, Mathias. Vi ved. For hvor mange penge får man for det? For hvad? For at filme? Det ved jeg ikke, det har vi ikke sat en pris med, men overgangsleder står derovre. Du kan gå og forhandle med hende. Nej, ja, det var i Ballerup, tror jeg. Jeg kan ikke huske. Lukas, du må tage en hurtig beslutning, når du får bolden. Enten afslutte eller også spille den videre ud. Men beslut dig meget hurtigt. Godt kæmpe, Magnus. Det er glimrende. Så indover. Kom igen, Magnus. Jo, det er i Ballerup. Ja. Det er i Ballerup. Ja, kl. 4 skal vi mødes. Jeg kan lige nå det. Jeg ved ikke, vi kan nå det. Mens der er Brøndby FCK. Er det A-række, de spiller op i? Yep. Nej! Kom nu, Tobias. Jeg kan bare se nu. Er det de kamera? Nej, det er ikke mit. Jeg tror ikke, vi har lukket. Spil nu til Lukas med det samme. Stefan, jeg havde ikke nogen anelse om, hvorfor den flash jeg er. Offensiv midt. Hvem var du blevet skiftet ud med? Offensiv midt. Jeg synes, dit hold er lidt uorganiseret, Stefan. Jeg spiller en der ukoncentreret, de ikke er noget.
Trænger til et pep-talk nu. Ved du, hvor Tobias plejer at spille, Lukas? Og nu kalder han mig også. Du holder det stillefald, når du er der på på. Det er rystet, fordi det er ikke meget. Der er lidt håndholdt. Ja. Kameraføring. Ja. Det er dogmefilm. Sander på spil. Nej! Nu, mand. Det er fordi, jeg... Det er også fint, så har vi noget at snakke om det. De taber ikke, her er der ikke. Ja. Det var ikke godt, vi skiftede kamera, mand. Det er så galt, synes jeg. Er det din skyld, siger du? Så er der ikke spark til det. Det her, jeg skal jo over det. Nej, det er dommers skyld. Så okay. Linus, du forsvar, du kommer alt for langt frem. Abe mig. Er jeg ligger på banen, eller hvad? Jeg tænker, at modstanderen er gået sin vej. Godt, Magnus. Mathias, kom nu op og tag en mand. Ikke stå helt dernede. Spille Linus. Kom igen, Magnus. Så det starter at bunde snørbommen igen. Jeg så du for igen. Er du god til? Lukas, vi skal have vendt til højre. Du er inde i banen og skyde. Kom, Omar! Kom nu! Så virker det igen, når der kommer en kamera. Drillede det? Hvad? Drillede det, eller hvad? Så du havde fået zoomet ind måske for meget, Ja, det var svært. Her. Hænder, Niklas. Dejlig ellers. Igen, Johan. Kom igen, Johan. Godt! Den bærer der! Ja! Det er fordi, at du kan. Ja, det kan du se. Der skal skiftes på pladsen. Ja. Kom så, Tørstrup! Ja. Ja, drenge. Kraftet med godt. Sander, du bliver med den. Er du på nu? Laver du ikke lort i den igen, vel? Linus, pas på ikke langt frem, Linus.
går også stærkt. Kom på. Og sjældent. Kom fat i den nu. Sådan. Skyd. Ja. Ja. Hvor meget vi så godt spille? Ja. Kom afsted, drenge. Meget godt, Niklas. Kigger på fodboldkampen. Hurtig aflevering, Tobias. Aflever Tobias. Og ind med den. Ind. Aflever hurtigt, Linus. Dejlig, Linus. Lidt modsat, Flæssel. Ind mod vind, Flæssel. Niklas tag, og så satte stenen i bund. Det er desværre ikke mig, der styrer det. Der er ikke meget tid tilbage, mand.
Jeg skal prøve at høre, hvorfor jeg vil låne tavlen.